Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi både bare sådan en lille snakkevideo, fordi jeg skal vise jer nogle små ting, der har helt anderledes eller nye ting på min værelse. Og det er kun små ting, det er ikke sådan kæmpe nye ting. Og to ting er en vinpynt, eller nyt en vinpynt, jeg har gjort. Men det er noget, jeg har gjort her i efterårsferien, eller købt, fået, gjort. Yes, i her i efterårsferien. Og jeg tænkte, jeg vil gerne vil vise jer det, fordi jeg kan faktisk meget godt lide at vise jer, når der kommer nye ting på min værelse, når jeg gjør nye ting på min værelse, når måske jo op. Så kan jeg godt meget godt lide at vise jer. I spørger jo også meget tit ind til, hvordan mit værelse ser ud, så er det jo meget rart for jer at måske få en opdatering på, hvordan mit værelse ser ud osv. Derfor viser jeg det. Så det er bare en kort video, hvor I snakker om de ting, og vi ser det. Så tænker bare, at jeg skal komme i gang med det samme. Så er med det første novinpynt, som der er oppe på den her gren. Der har jeg gjort nogle nye perlepadder. For eksempel den her er ny, den her vampyr. Skal I huske, at ender så nyt. Det der spøgelse er også nyt. Og den der edderkop derop. Der. Og den der farvermos. Jeg prøver bare at se, hvad det var det. Så der er også den der kant derop. Der. Jeg ved ikke, om det var det. Det burde være seks ting. Jeg ved ikke, om det var seks. Det sagde det ikke i, men... jeg husker, det var det. Jeg sagde over mit vindue af mit andet og vinpynt, jeg har gjort. De her tre figurer her. Jeg skal forestille den to zombier, tror jeg, og en heks. Det her er den første, det er det tænde lys, eller modlys. Undskyld for det. Jeg håber, I kan fornemme den. Ellers så skal vi helt op. Yes, det hjælp. Det her er den første figur. Jeg tror, det skal ind i en zombie, når den er grøn i hovedet. Men så er en zombie-pige med fin rød tårne. Og så en heks her med grønt hår. Jeg tænker, det er en heks. Når hun har normalt farve hud. Så er det en heks, grønt hår og så fin hende. Og så en zombie til med sort hår. Ja, hun har sort hår, men ja, og også brun. Den er ikke brun, er grøn i hovedet, og så er hun grå tøj på et sted her. Det var min anden novinpynt, og ja, og jeg var lige til de to steder. Fordi jeg manglede lidt mere i mit vindue, og så manglede der også lidt der på den der, så det var mere udfyldt. Og så den tredje nye ting er den her bindet herop. Ja, det tager sig et diamond ark, som kommer helt tæt på. Kan I fornemme det små bitte diamanter og en af perler, der er sat sammen på? Har min jagt mærket til, at jeg sidder der jagt. Den har den jagt her på bordet, og jeg har ikke været fandme med den. Men så kunne jeg tage mig sammen og gøre den færdig her efterårsferien, så den kunne komme væk inden min mors fødselsdag, som ikke gjorde der. Og så købte min ramme til den der ved Rådskovscenteret, og nu hænger den fint her. Og der har jeg et andet billede der før, men den er taget ned og kommet ind på min mors væg. Men jeg ved ikke engang, om hun overhovedet opdagede det. Men jeg kom ind på min mors væg. Der er også andre ting, jeg har jævet. Jeg ved ikke, om hun er opdaget. Hun ikke har nok mærke til det, når hun hører den her video. Og så er jeg også med at have Daimark, der er den her størrelse her. Men den koster 100 kroner, sådan en størrelse her. Og det var dem her kostet. Har det 30 kroner, tror jeg. Så det er ikke noget, jeg lige har råd til med det samme. Men jeg gad godt have Daimark til, der skal ind her i stedet for en rev. Fordi jeg synes, Daimark er ret for at se ramme. Så jeg har ikke regnet med, at det skal ramme, når det er sådan en. Ja, den der skulle kun ikke ramme, fordi der var ikke nogen måde at hænge den op med uden. Ja, selvfølgelig skulle man jo ikke hunde i den, men det synes jeg var synd. Og den her ramme kører den jo ret godt. Og det ligner ikke, det er dig med ark fra afstand. Ja, den er også ny. Og så har jeg også gjort meget lidt op i Nicolajs bord. I kan se, at interiøren står her. Og ja, min bajonbolst er krympet meget. Ja, den skal jeg måske også snart smidt ud før tiden. Eller da jeg fik den, tror jeg, den var heroppe til den sten. Men ja, det var julen, vi skulle snakke om. Nicolajs julen står der, fordi Nicolaj er jo blevet 2½ år, og han er blevet gammel, og han er faktisk så gammel, at han ikke orker at gå til julen mere. Han giver sin julen mere om natten. Og han begyndte også at bide, som I nok kan huske, i kanten der. Det var derfor, han fik en af de her grene, ja, pinde i sit bur, som jeg måske bruger en, dem der ved af. Men så bestemte jeg for, at jeg fjernede julen til hende, fordi han brugte det, kan bide for det meste i platformen, som en jammer for sindssygt. Men så rykker jeg rundt i hans bure, for jeg er blevet ved med at bide den, så selvom den der var væk.
Så rykker jeg det der hus derovre på, som jeg brugte til at komme op derop med. Rykker jeg derover, og så rykker jeg hans vippe derover. Og så har jeg sat hans tohånds medskoen herover. Så den her platform ikke var helt tom. Og så er hans hvide stige en her, ja, trappe her rykket som en hår, så fordi så bruger han den bruger den der til at komme op med. Så kommer han over den der for at komme derhen. Og så har jeg sat den der ovenpå fundet, som der peger der være til trappen. Og ja, det fungerer, og han kan faktisk godt finde ud af det. I starten skulle han lige finde ud af at komme over den der. Og den både hjemme at vente, men jeg tror, hvis jeg har sat den ordentligt, og han kan finde ud af det, ikke har set, han spiser. Og det var sådan i to-tre uger siden, tror jeg. Og han ser ud til, at han godt kan finde ud af det. Så det er dejligt jo. Og så tror jeg, vi når til det sidste, som det nok også er det, jeg gad for, at jeg har fået. Og det er nemlig en solsikkersnor, som jeg, ja, som vi fik mig og mine søster, da vi var i Roskercenteret, hvor hun fandt den ned. Vi kan også sige, at den overjyste sig. Som mig og mine søster fik, da vi var i Roskercenteret, og vi gik over i Føtex, der ved indgangen og spurgte, om vi måtte få en, og det måtte vi godt, eller det fik vi en, fordi det var gratis, de tjente dem ud. Så jeg dem, der er skruende handicap. Og jeg kan godt lige forklare jer det, hvor jeg giver den, der kan I meget om hjælp, men jeg er rigtig glad for, at vi endelig har fået fat i den, så jeg kan bruge den, når jeg føler, at jeg lige vil have den på, når vi er ude. Og det er at se noget, eller på ture, og så videre. Og så er der lige kommet nogle små ting på. Den der bamse købte jeg i Roskercenteret, og den her poppet var en, jeg havde i forvejen. Det er bare sat på her, som I kan sidde. Jeg er stor og rører ved. Den der bamse er sindssygt blød, og så er den også sød. Men jeg kan lige forklare lidt om solsikkesnoren meget kort. Og jeg kan også lige tage den på, så jeg kan fornemme, hvordan den ser ud på. Så nu har jeg solsikkesnoren på. Jeg har lige taget tingene af, fordi det er lidt nemmere at vise uden. Men så jeg sat ud, når man har den på. Og solsikkesnoren til jer, der ikke aner, hvad det er, er en solsikkesnor, som de giver gratis ud til alle børn og unge, som der har en skolehandicap eller en skolet diagnose, som der har det svært, og ikke, men det kan ikke ses. Og så kan man have den her på, så alle de andre ved, at det barn eller den person har det svært ved nogle ting, og I skal have ekstra støtte, eller ekstra tålmodighed, eller ekstra tid til at gøre tingene, eller noget andet stil. Og hvis man opfører sig anderledes, så ved man hvorfor, om vi finder den her på. Og det er noget, de har haft i et halvt års tid måske. Men det første her efter oktober, det er mod gratis i sådan en supermarked og sådan noget, som jeg synes, det er rigtig fedt, fordi det er meget nemmere at skaffe i stedet for, og så skulle man købe dem over den nettet, hvor de kostede 110, tror jeg det var. Det er dyrt for en snor. Man kan også købe skilt, hvor der står, jeg har det usynlige diagnose eller handicap, men det synes min mor, at det ikke er nødvendigt nok, og det er jo heller ikke sådan en voldsom stor handicap, eller ja, mig og min lille søster er lidt bagud i udviklingen, og så har vi lidt svært ved nogle ting. Det er det eneste, der er galt med os. Men jeg giver nok til hans snor. Men jeg håber på, det gav mening. Snoren bruges til at vise de andre, at man har et godt handicap, eller har det svært ved noget. Og så kan man bare gå rundt med den i, ja, hvor som helst, hvor der er mange mennesker, og hvor nogen, der har svært ved at være sammen med mange mennesker. Men jeg regner med, at jeg også kan komme til at bruge den meget i fremtiden. Men jeg tror, det var det nok på den end ellers. Hvis I vil høre mere om den, og måske jeg forklarer lidt tydeligere om den, så må jeg skrive noget kommentarer, hvis I er meget nysgerrig. Så kan jeg måske også sige, prøve at søge lidt mere op på det, så jeg ordentligt kan forklare det, fordi det var lige det, jeg kunne huske, at de forklarer mig, det var, eller hvad den er til. Men jeg tror, det var det for det snak. Jeg håber, at I kunne give den her lille snakkevideo, hvor jeg lige viser ting på mit værelse, som der var nyt, og som jeg lige følte, I skulle vide. Og som jeg sagde før, så hvis I vil høre meget mere om solsikkesnoren, så skriv det ned i kommentaren, og måske jeg i videoen. Og så vil jeg gerne snakke mere om den, hvis I er meget nysgerrig, fordi solsikkesnoren er en, jeg vil have i lang tid, siden nærmest siden, at det er blevet opfundet, eller hvad skal man kalde det.
Ja. Men det var bare noget, der var virkelig svært at skaffe, især i starten, fordi der var man nærmest nødt til at enten købe det, eller komme ind i steder, hvor man skulle kunne få den. For eksempel, for nu skulle vi i Siri til akkord, tror jeg, at man fik den. Men så begyndte de at dele den gratis ud. Men det var steder, hvor vi ikke helt rigtig kunne få fat i den. Og så først her i starten af oktober, som sagt, så kunne de dele det ud i supermarkedet, som der var lidt nemmere for os at skaffe. Og så fik jeg den endelig. Og jeg glæder mig til at bruge den fremover og mærke forskellen på, hvordan andre mennesker opfører sig tagerne. Ja, det er svært for gang. Men jeg håber, det gav mening, det jeg prøver på at sige. Men hvis du kunne lide videoen, så må jeg meget gerne smide den i like. Og så vil det også gøre mig rigtig glad og støtte mig meget, hvis du gik ned og abonnerer til mig. Støt kanalen og støt mig. Og så vil det også gøre sådan, at du meget nemmere kan se, når jeg uploader dig. Så for at du måske skal tage kanalen hele tiden for at se, har du nu uploadet eller ej. For nogle gange så er der forskellige tidspunkter, hvornår jeg poster. Jeg har ikke noget særligt tidspunkt, hvornår jeg poster. Jeg poster bare, når videoen er færdig på den dag, jeg skal poste. Så det er lidt nemmere, at du abonnerer til mig, og så måske trykker på klokken bagefter, fordi så får en besked på YouTube, når jeg poster, og så kan du bare gå ind på den med det samme og se den. Og det drejer nemt. Og YouTube, eller det er heldigvis gratis at abonnere på YouTube, og man kan altid fortryde, hvis man ikke synes, at indholdet var spændende nok alligevel. Så var jeg på, at I har haft en god efterårsferie, nu efterårsferien slut, og vi alle sammen er kommet tilbage i skolen igen. Jeg vil godt mærke, at jeg har været 3 dage, men det er også været dejligt at komme tilbage i skolen og se mine venner. Og så håber jeg på, at I har det godt, I passer på den anden hånd afsnit på håndsprit, og at I sydbarnet skulle vinde snakke pænt. Og så giv en lille detalje, jeg giv mærke til min outro, fordi jeg har jo lige en smule om på den. Så jeg giv mærke til den. Men ellers ses vi på onsdag i de bedste for nogensinde. Jeg elsker jer sindssygt højt. Og jeg kan ikke beskrive, hvor taknemmelig jeg er for, at I finder med. Og jeg kan godt kommentere. Vi ses i min næste video. Elsker jer højt. Hej hej.